Yes, min tips, tipsvideo, vi kan også lave det 2 dage. Jeg kan ikke blive ved med at komme og aldrig ting. Jeg bliver ved med at hele tiden skal lave en eller anden video. Så der er så gået nu. Den er 9:45 lige om lidt. Så der var sådan en pose ægte taffelchips til 12 kroner, så det synes jeg var billigt. Ja, det er taffelchips. Jeg kan også lune dem. Man kan lune dem og spise med brun sovs, det gør de i Jylland, tror jeg. Jeg tror nu ikke, at brun sovs passer så godt til chips. Så tror jeg så bedre bernæssovs. Jeg tror godt, man kunne døbe varme chips ned i lugen bernæssovs. Jeg vil hoppe se, så vil jeg se videre af den der, det der computerspil med Last of Us. Den er også super flot i grafik, og det er de fleste nye. De fleste nye computerspil er super flot. Jeg kan få den her ind uden at spille. Mange nye computer, de står rigtig mange detaljer over det hele. Jeg tænker mange, det er tusindvis af objekter, de skal putte rundt omkring, når de bygger sådan de der 3D-scener. Så det er meget sjovt at bare rende rundt og kigge i computerspillet. Det er de der flotte byer steder, de laver. Det er der også mange, der gør, at de går bare rundt. For eksempel det her Cyberpunk. De brænder bare rundt og filmer på gaden rundt omkring. Det er der mange YouTube-kanaler med. Så jeg vil gerne, det har været et langt år, så jeg vil gerne hygge mig. Hygge mig den sidste del af 2023. Det betyder selvfølgelig ikke, at jeg skal spise helt vildt og tage 10 kilo på og bruge flere tusind i kasket. Så man er vinteren, sådan en lang mørk vinter kan også være en svær periode, hvis man bor alene og lever alene. Der er mørkt og trist hele tiden, når man vågner op og mørkt. Jeg har jo siddet mange år alene i min lejlighed. Det er ikke noget, lige før man bliver glad og lykkelig. På den tid, man kan da ikke spise så hjælp.